bare tryk restart. Nå, det ved jeg ikke, hvad jeg gør.
Så vil man ikke vide, hvad det var alligevel. Så vil man ikke have lyst til at spille det. Ja. Så der må lige næste bare. Jeg tror, hvis det er, man står inde i det i meget lang tid, så kan man godt. Men jeg tror mere, du ved, fordi det er lige der bliver ligesom lukket ud, ikke? Så man mindler rytmen og så videre. Og nogle gange kan man heller ikke se, hvad for nogle klodser, der kommer, hvis man står inde i det. Og den var kort? Ja, den føles kort, når man lige har taget en Taylor Swift, eller hvad hun var.